Starten til 6. løb HK Entreprise Copenhagen Open. En rolig start for galop for den store favorit, nummer 4, I Won't Dance. Favoritten galopperer fra start. Rolig start noterede vi for nummer 1, Neo Holms Minde. Galop ind mod første sving for nummer 8, Casio Roland. Den store favorit er væk fra det løb her. For Erik Alinsson i føring har vi nummer 3, Unforgettable. Udvendigt 6, Armstrong Ass. Så har vi indvendigt nummer 2, Thunderbolt. Som anden hest i anden spor, nummer 5, Lemon Ice. Tredje par udvendigt har vi nummer 18, Neoholms Minde. Tredje hest indvendigt er 7, Garland Kronos. Åbningen på 11.6 de første 500 meter med Michael Schmidt og nummer 3, Unforgettable. Så kommer senioroffensiv fremad med nummer 1, Neoholms Minde. Et Neoholms Minde stryger udenom feltet og synes også at gå til føring. Det er nummer 1, Neoholms Minde i føring for senior. Har nærmest nummer 3, Unforgettable. Udvendigt 6, Armstrong Ass. Indvendigt tredje par, så nu 2, Thunderbolt. Fortsat som anden hest i anden spor, nummer 5, Lemon Ice. 4 hest indvendigt, 7, Garland Kronos. Så er det 9, Victory Love. Og nummer 10, Tom Raider. Op mod de første 1000 meter, det løb her, er det fortsat med føring nu til nummer 1, Neoholms Minde, der åbner på 11.3 de første 1000. Har føring ind mod sidste sving, og det er i fin stil. Sten Juhl, han er førende bag nummer 1, Neoholms Minde. Lad os se, om den kan holde dampen op hele vejen til mål. Ser rigtig, rigtig fint ud bagved. Lurer flere heste. 3 on for Gettable med 6. Armstrong er så ved at være træt. I sporene forsøger Victory op Tom Raider. Men det er 2 heste foran i øjeblikket med indvendig 1 Neoholms Minde. Og så er der plads, hvis den har nået sparet nummer 3 on for Gettable. Skal op ved indgangen til opløbet for Armstrong er. Det er 1 Neoholms Minde. Her kommer nummer 3 on for Gettable. Skal den gøre det igen on for Gettable, eller skal det være dans? Indvendigt nummer 1 Neoholms Minde. Udvendigt kommer nummer 3 on for Gettable. Det er indvendigt. Det er jo Neoholms Minde, og Neoholms